Okay, det her det er Kængurusgade. Det her det er vores opgang. Og det er sygt. Vi kan fornemme vandet herinde. Der er ikke nok lys til, at man kan filme det vand herinde. Men man kan se det her. Vi så vand til lidt over anklerne her. Prøv lige at filme, når der kommer en bil kører. Det her det er så Kængurusgaden. Under vand. Under kraftig vand. Kan vi se, når bussen kommer? Tag det der bølgevand. Ej, hvor sindssygt! Ej, hvor sygt! Ej, kom det på grund af bussen? Ja, ej, jeg blev totalt... Ej, hvor sindssygt, det gjorde jeg også. Ej, den havde jeg ikke set komme. Det er altså for sygt, det her der. Prøv at se vandstanden i forhold til. Men jeg tror, det er meget godt, at døren bliver holdt åben, så det kan komme ud igen. Faktisk. Nu kommer det bølgerne. Du holder lige øje med, hvornår den bus den kommer i den anden side, ikke? Jo, for så bliver vi videre med. Hvor sygt det her. Kommer der en bil nu? Nogle bølger, der kommer! Sygt. Lene, jeg går lige ind og hente nøglerne, ikke? Du kan ikke engang sætte Kvik ned, hun drukner, mand. Ja, Hold den lige. med strømmen, det kan